Hos 2E Bolig skaber vi drømmeboliger i lækkert design og med mulighed for eget præg på boligen. Bygget med fokus på kvalitet og godt håndværk. Hos 2E Bolig køber vi tryghed og en samlet løsning i høj kvalitet og sikkerhed. Og så er der nogle enormt dejlige huse. Enkelt og flot designet. Og hos 2E Bolig kommer der ingen ubehagelige ekstra udgifter, hvilket er alfa og omega for os. Det giver os en stor tryghed. Og så er vi vilde med det enkle udtryk. En fed detalje er, at husene er adskilt med en carport og tagterrasse. Det er helt unikt. Det har vi aldrig set før. 2E Bolig gør boligdrøm til drømmebolig. Vi opfylder også din drøm.